Camera roll. Velkommen til. I dag skal vi snakke lidt om buddhisme, fordi der er en af vores seere, der har skrevet ind til os og sagt, at han gerne vil konvertere, men ikke helt ved, hvad det lige går ud på. Så vi her fra Munkeordenen vil gerne forklare lidt om, hvad det vil sige at være munk, hvad det vil sige, noget med nogle sandheder, noget med noget Buddha. Så vi vil starte med den gyldne middelvej. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, vi vil starte. David. Broder David, jo. Ja, men den gyldne middelvej. Buddha han levede først et liv i overflod i det her tempel, hvor han havde alt, hvad han skulle have, og faktisk mere, end han skulle have. Og det førte til, at han blev nødt til at få et ophør, hvor han skulle ud på en erkendelsesvej. Og der mødte han faktisk en asket, som var den diametrale modsætning af at have alting, fordi asketen levede nemlig af ingenting. Og det Buddha fandt frem til var, at vi skal have en middelvej, som verden er for meget eller for lidt, men lige præcis det, vi har brug for. Ja, og så kendte han så også nogle... Men hvorfor vil vi gerne ud? Altså, hvorfor Jamen, det der er vigtigt at forstå, det er jo, at livet i sin grundform er lidelse. Og den her lidelse, den skal vi jo ud af på en eller anden måde. Sandt. Ja. Og, det er faktisk næsten en sandhed. Det er faktisk en sandhed. Måske endda 4. Ja, der er 4, man kan dele dem op i. Og man kan faktisk kalde dem ædle, ikke? Ja, de ædle 4 sandheder. 4 ædle sandheder. Ja. Dem kan vi huske udenad. Ja. Kan du, broder Amanda? Det kan jeg helt klart. Livet er lidelse. Ja. Jeg har det rigtig hårdt. Og det kommer ligesom fra noget. Den har et ophav. Ja, det har et ophav. Den har et ophav. Det kommer ligesom ikke bare af sig selv. Den har et ophav. Nemlig. Men den har så også en stop. Ja. Nå ja. Men ja. det har også et ophør. Det har også et ophør, og det er der, hvor man tager nirvana. Og det er lækkert. Yes. Ligesom bandet. Så for at få det fuldstændig på plads, ja. Så er livet... Ja, der er lige en sidste. Altså. Så er der en sidste. Lidelse. Livet er lidelse. Men hvad er den sidste, Amanda? Men den sidste er, at der er en vej ud. Yes. Det er rigtigt. Perfekt. Hvad siger du? Livet og lidelse? En 8-foldig vej. Ja, den 8-foldige vej. Og hvad er det, den består af? Jamen altså, den 8-foldige vej, den 8-ledede vej, kan vi faktisk også kalde den. Den består jo af, at vi bliver nødt til at have den rette anskuelse. Vi bliver nødt til at forstå verden på den rigtige måde. Ja. Vi bliver nødt til at tage de rette beslutninger. For det ligger jo i forlængelse af, hvordan vi ser verden. Vi bliver nødt til at have den rette tale. Vi bliver også nødt til at handle rigtigt. Ja. Og det er jo altså noget Buddha han siger. Det er nemlig noget Buddha han siger. Som sådan den rette måde at leve på, for at finde ind til, at netop livet er... Det skal leves udad til og indad til godt. Præcis. Rigtigt. Men derudover, er der mere? Jamen, så har vi jo faktisk den rette livsførsel. Ja. Og vi har den rette stræben. Ja, og så har vi jo i sidste ende den rette koncentration om alle de her ting. Ja, virkelig. Men man kan sige, det der så gør det der gør livet så forpulet svært, det er jo, at der er de her 3 rodsynder, som er bygget, altså som man forklarer med 3 dyr. Ja. Og der er ligesom hanen, og der er grisen, og der er slangen. Så hvis du har set sorte kugler, så er du godt kørende. Det var lige tidsspor. Har I ikke set sorte kugler? Det har vi. Og der kan vi jo netop også forstå i sorte kugler, at hanen, det er altså begæret, vi har der. Ja. Og begæret, der har vi jo så hadet, som er symboliseret af slangen. Ja, wow. Og til sidst så har vi jo faktisk dumheden, som er repræsenteret af en gris. Dumt. Så dumt. Men vist sagt. Vist sagt af Buddha. Indset der. Som også kaldes Tathagata. Yes. Skal vi måske have... Ja, livshjulet, men det sad netop lige at tænke på. Samsara, kan du sige noget der? Ja, det kan jeg helt klart. Skal jeg lave en... Nej. Jo, måske kan du lave en illustration. Det kan jeg lige... Vi laver lige en illustration. Wow. Skal vi se, er du med på billedet? Der er du, Amanda. Livshjulet. Broder Amanda laver livshjulet. Livshjulet. Indeni har vi de 3 hovedårsager. Bagved det har vi årsagskæden, altså selve grunden til, at vi er her. Og der kan være 5, der kan være 6. Du bestemmer, hvilken buddhisme-retning du vil. Og det er det, der hænger dig fast her i lidelsen, for det er forfærdeligt her. Så du nok godt kan sige. Ja.
Så det, og så handler det så om at ligesom blive bedre igennem. Så kan man blive født, så kan man måske blive født til noget bedre. Så til sidst, så kan du blive mand, så kan du blive munk, og så kan du komme i nirvana. Nirvana. Du kan også sige halvgud. Det er måske ikke så fedt. Det er faktisk måske ikke så fedt. Så søde seere. Men kan svare. Hvis nu de synes, det her lyder mega godt, så skal I jo lige give trosbekendelsen. Ja, trosbekendelsen. Ja. Skal vi lige sige den? Den skal vi lige sige. Den hedder De 3 juveler. De 3 juveler. Jeg tager min flugt Til Buddha. Buddha. Jeg tager min flugt til Dharma. Jeg tager min flugt til Dharma. Som altså er Tak for, munkefamilien. yes. Og tak for i dag, og have en fortsat Og god hvad siger man egentlig? Sådan, ære være Buddha. et eller andet Farvel på og tak. sanskrit. Sanskrit Buddha. Farvel. Ciao, Kao. Ciao, Kao.